ungdom vil have hash. Det er en fed fordom, at de unge tager skade af at prøve. Sandheden er, at det går ud over alle, og det er løgn, at de ved, hvad de gør. Jeg tror ikke på, at vi skal hjælpe mere. Jeg tror på, at det er de færreste, der har problemer. Det er en myte, at mange unge er afhængige og syge. Jeg tror, at de fleste mennesker er ligeglade, og jeg tror ikke, at folk gider høre mere. Og det færreste håber, at de afhængige har noget at tro på. Det er en myte. Eller er det omvendt? Det er en myte, at de afhængige har noget at tro på. Og de færreste håber, at folk gider at høre mere. Og jeg tror ikke, at de fleste mennesker er ligeglade. Jeg tror, at mange unge er afhængige og syge. Det er en myte, at det er de færreste, der har problemer. Jeg tror på, at vi skal hjælpe mere. Jeg tror ikke på, at de ved, hvad de gør. Og det er løgn, at det går ud over alle. Sandheden er, at de unge tager skade af at prøve. Det er en fed fordom, at ungdommen vil have hash. Husk, det er dit valg, og kun dit valg.